Godt lavet. Med frem og hjælp ham. Sofus, du angriber. Kom. Udmærket, Bertram. Godt driblet. Jeg kommer til at kaste mig helt vildt over jer. Super, Malik. Afsted, stop. Det er dig, Bertram. Se, Sofus, han er med. Aflever til Sofus. Kom igen. Udmærket. Ud og hjælpe, Ilka. Hjælpe. Helt ud hjælpe ham, hvis det er. Godt spillet. Sofus frem, du. Jo, den lever. Flot, Bertram. Masser af humør. Rigtig, Malik. Flot. Malik, bliv nede. Malik. Kom igen, Bertram. Ind i den. Prøv en tackling. Tak. Godt lavet, Bertram. Aflever! Tak! Kom så, Bertram! Ja! Fortsæt! Ej, det var så. Var den ikke inde? Var den vel ikke? Tak! Kom så, Bertram! Ja! Kom, Bertram. Udmærket. Kom. Godt spillet. Godt. Frem, Bertram. Prøv at aflevere. Ja, det er fint. Kom igen. Hurtigt hjørne, gutter. Hurtigt. Husk at bruge hinanden. Ja, tak. Flot, Bertram. Ja, tak. Så spiller de noget, de er vant til. Godt, Bertram. Ja, på. Så spiller de noget, de er vant til. Er det rigtigt? Ja, det er for langt udefra. Ej, ind og tackle igen. Godt spillet. Kom, Bertram. Du har Malik med. Forbi. Udmærket. Hey. Husk at aflevere, gutter. Flot. Ja, kom igen. Husk at aflevere. Sådan. Ind og tackle. Sådan, ja. Den stille og roligt til Sofus. Felix, kom nu. Bertram, hjælpe ham. Vi er nødt til at løbe over. Pas på, Ilka. Fint. Ja, og så modsat side, der er Alle gør igen. Ilka. Sådan der. Udmærket, Bertram. Kom med, Alex. Derude. Over at tackle. Ja, det... Så kom, Bertram. Hey, Bertram. Kom igen. Bertram, kom igen.